Hej. Vi er ude og underforske, om der er monstre eller et eller andet. Mig og min ven Niklas. I kan ikke se ham, men vi er ude og lede efter dem. Vi tror... er 11:30 om natten, og vi er ude og... 11:30. Hvad er den? Jeg tror den... Ja, jeg troede bare, den var 10. Nå. Men, ja. Vi er ude efter at forske zombier. Mine forældre... Ja, fordi mine forældre tog til forældresamtale for 3-4 timer siden. Og de kom ikke tilbage, og... vi har været inde i nogle af vores stalle. Og der lå der en masse døde grise. Og de var bidt og alt muligt. Og nogle af dem, de prøvede at angribe mig og prøvede at trænge ud af foldene. Og der var blod Heldigvis over har vi en lille modig tullehund med. Ja, en tulle. Så Og vi har også set mange skygger, der løber rundt omkring, og mange mærkelige lyde. ja. Hvis I nogensinde ser den her video, så skriv en kommentar og se om vi... Og se, om vi stadig er levende. og se om vi svarer tilbage. Hvis vi svarer tilbage. Ellers ring til alarm 112. What the fuck, hvad fanden var det? Hvad fanden er det Jeg ved der? ikke. Tjek. Shit. Tulle, kom her. Tulle? Tulle, kom her. Fuck. Shit. Jeg tror ikke, den har set os. Vi går lige så stille. Måske skal vi begynde ud. Nej, de hører os bare, hvis vi løber. Lad os gå. Der er en også ud. Jeg kan fandme se en ud på marken. Jeg tror, vi nærmer faktisk. Vi har fundet zombier. Der er masser, der ikke tror på det, men Jeg tror, vi har set dem. ja. Så det er derfor, vi har sat stød op rundt omkring. For eksempel heroppe. Vi har stød, der er noget stød, vi har sat til, som ikke var sat til før, sådan de ikke kan komme ind. Altså i området rundt omkring, der har vi sat en masse højt hegn op, vi har sat stød til. Det er et par dage nu, men... Eller det var en for timer siden, de tog forældresamtale, og de troede, de kunne nå at komme ud af området. Det kunne de vist ikke. Hey, vi kigger hen. Niklas? Shit, my boy. Fuck. Heldigvis så er de her zombier eller monstre ikke som man ser i spil. De er meget blinde og lidt mere døve, og de har ikke så mange sanser. Men hvis man bliver bidt, bliver man stort set til en med det samme. Vi så en af vores venner, som blev bidt. Faktisk sekunder efter var han en af dem. Han begyndte at brække sig lidt. Ja, Så begyndte han at opføre sig og han underligt. angreb os. Shit. Ja. Det glemmer jeg aldrig. Nej, man troede aldrig, det ville ske i virkeligheden, det her, men det er sket. Desværre. Kan I se noget? Vi håber, det ved jeg ikke. Det tror jeg. Kan I se noget? Det håber jeg. Jeg håber, I får se Vi den går her rundt video. om den mørke, nybyggede Vi var ved at bygge en stald, men det kan jo ikke blive til noget rigtigt nu, når jorden er halvvejs. Jeg tror, det er sket ude på et eller andet eksperiment. En eller anden sindssyg en. En lille bitte by, der hedder Bur, der ligger i nærheden af Holstebro. Jeg tror, det er en eller anden det. Vi så faktisk, der kom en mærkelig mand, skaldet sådan lidt råden ud fra et hus en dag. Vi tror, det var ham, der havde lavet det eksperiment. Og nu er de kommet her hen. Vi er meget bange, vi har ingen våben. Eller jeg tror, der er en kniv op på mit værelse, men
der er låst op. Og jeg tror også, der er kommet en af dem ind i vores hus. Vi kan ikke rigtig gøre noget. Og bilerne og traktorerne, det kan vi kan slet ikke... vi kan godt køre dem, men vi har slet ikke nøgler til dem, og vi kan ikke finde ud af at lave tændstart. Så det er lidt fuck. Og internetforbindelsen herude, den er virkelig lav på grund af... Jeg så faktisk et uheld, som også nok har været på grund af en, der nærmest bare blev bidt, eller et eller andet, der kørte ind i en mast, sådan den væltede. Og så er der meget lavt mobilsignal i hvert fald. Og nu er vi så inde i en anden stald, hvor der er en lade, hvor vores maskiner og sådan noget holder. Ja, der er vist ikke nogen herinde. Men vi ved ikke slet ikke, vi er ikke mere end 11 år, så jeg tror ikke, vi overlever særlig lang tid i det her. Så skal vi altså finde nogle rigtige voksne. Nogen, der kan klare sådan noget her. Ja. Fordi en zombie er bare ikke lige til at få ned. De er da ligeglade, hvis de brækker en knogle. De er ligeglade, hvis de brækker kraniet. De går videre. Og de er mere hårdførende. Vi smadrer det i dag. Vi skal hovedet af den. Vi skal arme og ben af den. Den bevæger sig nu. Den har kun et par blodår tilbage op til hovedet og pulsår. Den alligevel kunne bevæge sin krop, og så brændte vi den. Den kunne endnu. Og så bare tog vi en forhammer og smadrede dens ansigt, og det var så det. Man skal simpelthen smadre deres hoved brutalt, og deres krop. Man skal hive arme og ben af dem, og så skal man brænde deres krop, så der ikke er noget som helst tilbage af dem. Ellers skal man ikke få dem ned. Jeg tror, at det her det er en ny... vejen til en ny verden. Det er... Vi håber, vi møder nogen af jer, hvis vi når at få lagt den her video ud. Og vi når at se, inden det er for sent. Det er ikke så godt. Løb! For fanden, de kommer! Vi er nødt til at løbe. Vi løber. Okay. Vi tror, det er en ny verden. Farvel.